Yeah, sæt B! Ned til lærerne! Ja, det skal vi! Ned til lærerne! Ned til lærerne! Ned til lærerne! Kom så, ned til lærerne! Ned til lærerne! Kom så, Miss! Godt det! Ja, du er så flink! Hvor er det dygtig, lille Miss! Det er da sjovt! Er jeg ikke god til at kaste sæt P ud? Er jeg ikke god til at kaste sæt ud? Jeg har kastet sæt P ud. Hvad? Hvorfor mig? Nej, nej. Det er bare noget, jeg har med hjemmefra. Det er sådan noget, en nærpige har derhjemme. Maria, vi har fået en eller anden mærkelig dyr her på skolen. Det er min lille kæmpe, er det ikke så? Vil du klare mig? Han gider ikke. Troede jeg var dit kæmpe? Det er du også. Første kæmpe, jeg var. Men det er krab. Jeg vil gerne have det. Kom mig. Det er lidt svært med kamera. Kamera. Kom mig. Jeg vil elske. Kamera. Kamera. That's weird. Hold min. Ja, det er. Jeg vil ikke engang filme til det her. Du har været en lille møde. I don't want to be filmed. This is just too weird. Ja, da. Skal vi ikke gå videre? Jo, lad os finde lærerne. Nej, vi skal tilbage. Hvorfor mig? Hvad så? Hvorfor mig? Vi vil afprøve hans sidste skoledagskostyme. Det kunne det være. Og det virker. Ja. Det er det, skal vi det er klart, han gider ikke. Så meget. Kun at blive ophidset, det kan jeg nu. Ud med dig. Nom. Nom. Det Det skal være det på Michael. Han gider ikke. Han er meget skæld. Det er lidt dyrt, det der. Du skulle have set os til cosplay. Du skulle have set os, da vi lavede cosplay. Med mindre han holder den kjuk. Han dyrer sgu ikke rundt. Går ikke stærkt. Det gik bedre. Jeg gik pænere. Det er sikkert. Rigtig nok. Det kan gå ud for rumskolen. Nej, du bliver gået til grin. Skøn, David! Det går en far. Det behøver han ikke. Det var ikke Det er koldt udenfor. Okay, må jeg så gerne prøve at prøve nu? Vent lige, vi skal ned på klassen. Nej, der er med det. Vi skal ned i klassen, så. Jeg vil ikke på, jeg synes, det er flot. Jeg skulle også prøve at få en dag. Vi skal passe rigtig godt på parrykken og på nederdelen. Han byder ikke så meget. Han byder ikke så meget. Bare rolig. Nej. Det er en sød farve. Yes, kat. Kat med nederdel. Ja, den er levende. Den byder ikke Så meget. Det er en dygtig kat. Ja, den kan åbne en dør. Okay, skal vi så prøve på Happy? Nej, det er mig. Det er mig.